dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding. Døve? Ja. Tror du Gud? Ja. Hvad er barns navn? Lukas Lund Bæk. Og så døber alle Lukas Lund Bæk i fader og søn, så Helligåndens navn. Amen. Kors. Amen. Vi er samlet i dag for at konfirmere disse mennesker. Jonas Berggren, tror du på Helligånden? Ja. Vil du bekræfte din kristne tro? Ja. Lukas Bæk Lund, tror du på Helligånden? Ja. Vil du bekræfte din kristne tro? Ja. Therese Tøberg, tror du på Helligånden? Ja. Vil du bekræfte din kristne tro? Ja. Og du er så konfirmeret. Vi er samlet her i dag for at vise Simone Vestergaard, vil du tage Lukas Jensen til din ægte mand? Ja. Lukas Jensen, vil du tage Simone Vestergaard til din ægte kone? Ja. Så vil jeg erklære her med jer på ægteskabet. Amen. Lukas død. Vi er samlet i dag for at konfirmere disse mennesker. Ja. Vi er samlet her i dag for at vide Lukas og Simone. Vi træder nærmere.